Hvad lavede din far derhjemme? Som jeg har fortalt, så om morgenen hjalp min far chaufførerne. Hans chauffør havde 6 chauffører med at finde ud af, hvilke ruter de skulle køre på, når de skulle få stået ind til København og dele pakker ud. Og så var han væk hele dagen og kom hjem ved 6-7-tiden om aftenen. Og så ordnede han regnskaber. Han fandt ud af, hvor mange penge han havde tjent den dag. Og så gik han i seng, når klokken var... Ja, nogle gange var han til møde om aftenen i øvrigt også. Han kunne godt lide, og han havde mange venner og bekendte, ligesom min mor havde, så de gik tit til møder om aftenen. Ellers nogle gange havde de også gæster, så han var en travl mand. Han legede aldrig med mig, eller min bror eller min søster. I weekenden, så kunne vi godt finde på at køre en tur i skov, men ellers så legede han ikke med os. Og han lavede heller aldrig mad. Han har aldrig lavet mad derhjemme. Det gjorde enten min mor, eller også har gjort en unge pige. Eller en rengøringsdame, vi havde, der hed Hansine. Hun var en rigtig sød dame. Hun lavede også mad nogle gange. Delte I opgaver imellem sig? Det gjorde de jo selvfølgelig, fordi min mor, som jeg også har fortalt, hun hjalp til med regnskabet, men han hjalp ikke til med det huslige arbejde overhovedet. Det havde han ikke tid til. Så de delte i høj grad opgaverne. Hvad havde du eller dine søskende nogen pligter i hjemmet? Ja, det havde vi. Vi skiftedes til at være med at vaske op. Ellers havde vi ikke nogen pligter. Så havde vi kun fornøjelser. Det var rigtig dejligt. Vi havde slet ikke nogen pligter. Hvor mange søskende har du? Jeg har en bror, der er 1 år ældre end mig, som er fra 1950. Og så har jeg en søster, hun er så desværre død, der er fra 1948. Så min mor, hun fik 3 børn inden for 2,5 år. Hallo? Det er mange børn at have inden for den korte tid, ikke? Lavede drenge og piger de samme i hjemmet af opgaver? Jamen, som jeg fortalte før, så havde vi alle sammen den pligt, at vi skulle på skift hjælpe med at vaske op. Ellers havde vi ikke nogen opgaver andet, end at vi skulle passe vores skole. Det var min mor meget striks med. Så vi læste lektier hver dag. Min søster, hun læste forfærdelig mange lektier. Hun lavede næsten ikke andet. Jeg spillede heldigvis fodbold og tennis, og der spillede vi ude på gaden, fordi vi gik ikke i SFO. Der var ikke nogen SFO dengang. Når man var i skole, så gik man hjem. Og så spillede vi fodbold og tennis og hinkede i hinkeruder og legede skjul og dåseskjul. Og så legede vi cowboy indianer og krig. Vi legede frihedskæmper. Det var så tæt på 2. verdenskrig, så vi skød med sådan nogle, vi lavede selv nogle maskinpistoler, som vi rendte rundt, altså kun af træ, og så skød vi på hinanden. Men det var altid hjemme på gaden. Og vi spillede i hinandens haver. Og så gjorde vi tulipanbede med en fodbold. Det fik vi lov til. Det var rigtig sjovt. Ja. Vis. Hvad lavede henholdsvis drenge og pigerne? Jamen, det eneste, som drenge og piger vi lavede sammen, det var, eller de samme ting, det var at gå til spejder. Min søster, hun spillede ikke fodbold ude på gaden. Hun sad og lavede lektier, eller også så havde hun besøgt nogle veninder, og så drak de te og snakkede og hørte måske musik. Hun legede meget, meget sjældent ude på gaden, kan jeg huske. Det gjorde vi drenge altid, når vi ikke lavede lektier. Har du andet, som du gerne vil fortælle om din barndom? Ja, jeg synes, det var rigtig dejligt at have nogle kammerater, som ikke nødvendigvis gik i samme klasse, som jeg gik i. Fordi vi var så sammen om eftermiddagen med de der ting, jeg har fortalt om. Og det sådan med at være til spejder. Jeg kunne bare ikke lide at være spejder, fordi det var ulveunge. Jeg var ikke ret gammel, jeg var kun 8 år gammel. Og så skulle jeg sove i en eller anden lejr langt væk hjemmefra. Så der ringede jeg efter min far, han skulle komme og hente mig. Fordi jeg kunne ikke lide at sove det sted her. Det gjorde han så. Det kan jeg huske lige så tydeligt. Jeg var kun 8 år gammel. Så han kom og hentede mig. Det var rigtig sødt af ham. Men min bror, han blev.
selvom han også var med. Han blev i lejren, fordi han var et år ældre. Han kunne godt finde ud af det. Det kunne jeg bare ikke. Så jeg ville hjem og sove. Sådan var det. Jeg havde jo, det vil jeg også godt fortælle, begge min farfar og farmor og min morfar og mormor, de boede i samme gade i Store Heddinge, som vi boede i. Så dem kom jeg hos næsten hver eneste dag. Og jeg stak bare lige hovedet forbi og sagde, hej, hvordan har I det, og kan jeg lige få ispind eller sådan et eller andet, ikke? Og så stod jeg græs for dem, da jeg var en stor dreng. Og tjente måske, så kommer de gav mig 50 øre, en krone for at slå græs. Så kunne jeg købe mig en is selv. Det var rigtig dejligt at have sine bedsteforældre så tæt på. De var rigtig søde. Ja. Og hvor mange venner havde du? Jeg havde en rigtig god ven, der boede på den anden side af gaden. Hans far var tandlæge, han hed Frederik. Og så vi var faktisk sammen næsten hver eneste eftermiddag. Og om vinteren kunne vi nogle gange godt finde på bare så sad vi og spillede kort hele eftermiddagen. Vi spillede noget, der hed 66, tror jeg. Og så spillede vi vi spillede bordtennis nede i vores kælder. Der kom der en masse gode kammerater, der spillede bordtennis. De kom bare, så fik de lov til, hvis ikke jeg havde lyst til at spille bordtennis, så kunne de selv rende rundt og spille bordtennis nede i vores kælder. Og Frederik, han havde billard. Så der spillede vi også billard i hans kælder. Så det var rigtig dejligt. Jeg legede ikke så meget med de der drenge fra min egen klasse. Det var mest drengene, der boede på gaden, som jeg legede med. Når jeg legede, de var et år yngre end mig, de fleste af dem, jeg legede med. Jeg ved ikke hvorfor. Der var ikke nogen på min egen alder i gaden. Det gjorde ikke noget. Det kunne vi sagtens finde ud af. Og så var jeg også så heldig i min barndom, at lige bag vores have, der hvor vi boede, du har set, der ligger der 2 tennisbaner. Så jeg kunne bare lige gå fra vores egen have ind på tennisbanen. Så jeg spillede hele sommeren, der spillede jeg jo tennis. Det var rigtig dejligt. Ja, nu bliver jeg altså nødt til at stoppe dig, fordi der er altså gået 7 minutter. Okay, det var jo også, Magnus.